lade ham Toki smage noget, der ved, at det kan spises. Altså, han ved jo, at det kan spises. No. Lauri, try take a little and try eat it because he doesn't know it can be eaten. Liam. No. Det er chokolade. Yeah, but then it keeps the poo in. Jo, altså man er. Okay. That's sikkert Fint. Er det? Jo. Ja. Du, jeg vil ikke. Jeg kan lide det. Ja, du må godt. Finom. Ez szépen. Tudod, hogy kell. Nyugodtan. Ja. Ügyes vagy. Na, az. Mondjuk egész kultúráltan Så det er noget. ahhoz képest. Han ligner mig, når jeg spiser kage. It's not that bad. Nej, det er det faktisk ikke. Not yet. Jeg troede, han ville sidde og slå den og alt muligt. Det er dejligt. Kommer du ned til bananer og kiwi? En lille snøjse ude med det. Sådan, nu sker der noget. Og det er i hvert fald godt, at det skal hen. Ügyes vagy. Han tager bare små bidder, det er da fint. Jeg troede, han ville sidde og slå den. Ja. Jeg er fandme kedelig. Jeg troede, he would sit there. És tudsz belőle szedni rendesen. Ja, sådan. Ja. Det kan helst i bad før klokken 7. Maybe he needs a shower before. A csokit. Oh. Finom. Ja, vi skal have en kage. Med brød. Segítsek? Du må godt hjælpe mig, hvis det er noget. Surán? Ja, ja. Ez csak anya segít, jó? Jó, csak azzal megszurod a szádat. Várjál. Hogy? Ja, azt ott. Skal vi prøve at give ham en ske nu? Så vi var nok efter. Jeg vil gerne se ham så lidt tallerken. Han ikke sådan. Det er jo endnu bedre. Samtidig. Skal I ikke hen, okay? Igen, ja.
det kiwi. Det kan du godt lide. Ja, ti is egyetek. Várjál. Várjál, ahol szétfolyik ez a... Már nekik? Igen. Én nem tudok szépen vágni, vágjál te. Vágsz? Hvad så? That we should cut because Nå ja. this is going to... Og dig, Martin. Ja, jeg springer over. For me just I ate a lot of cream. Nå ja. Han er jo meget høvisk. Det er han jo. Det kunne jeg have gjort meget bedre. Ja. Så nu skal I lige tage noget kage. Tak. Det gør vi gerne. Nem, megettem. Mert elveszi az ízét a vanília. Skal I ikke have? Jo, jo, jo. Se, der er noget fint grønt i, Martin. Skal du prøve? Det skal jeg ikke have. Jo. Det skal jeg ikke. Det er fordi, jeg er valgt, Thomas. Hvad? Thomas har rakt i sin tallerken. Mor. Nå, det så jeg altså ikke. Undskyld, jeg travlt med mig selv. Jeg troede, at man sidder og slå i kagen og alt Det muligt. troede jeg også. Jeg sidder bare der og spiser pænt. Ja, se, han er alt for høvisk. Spiser. Det kan jeg jo se. Hænderne ned, lups, den lille stykke. Han siger, han slår ikke, eller kaster med den over én ting. Du er dygtig, lille skat. Så sker der noget i. Ja, du er dygtig. Hvor er tryk 16 du? Det er også svært. Den er rigtig lækker, den er. Ja. When I turn off the camera, he will do something. Yes. Yes. That's in nature law. Den... Gyere, segítek, jó? Így. Det er en lækker kage. What is that? Ja. Gulvet var så fint. Nu er det fyldt med kage. Det er dejligt. Bekymret mor. Var det en kiwi? Det var ikke godt, vel? Nej, slet Det ikke er kun en noget. banan. Ikke med det lort. Sådan, ja. Det var godt. Nu sker der noget. Det er meget noget tæsk. Sådan. Hvad var det?